I det nye afsnit af serien Grænselandets forfattere har DK Syd samtale med journalist, lederskribent, politisk analytiker og forfatter Poul Erik Thomsen. Vi taler om bogen De gjorde en forskel, en bog om sønderjyske politikere. I bogen beskriver han den politiske udvikling i landsdelen fra 1920 til i dag og portrætterer 20 politikere, der måske, som titlen siger, gjorde en forskel. Vi taler også om, hvordan hans interesse for historie og politik er vagt efter tilflytningen til den sønderjyske by Tinglev. Dyreskuet er altid en festdag. Man mødes og man snakker. Mange glæder sig. I afsnit 3 fra det sønderjyske fællesdyreskue 2024 er der fokus på landbrug og effektivisering af dette. Desuden præmieres den bedste stand blandt udstillerne. Glæd dig til at opleve fællesskabet og nogle af de mange højdepunkter på pladsen. Vi bliver lidt i Åbengrå, hvor vi ser en noget anderledes ringridning. Formanden for Amtsringridningsforeningen Åbengrå, Mogens Dahl, fortæller hvordan. DK Syd sender i 2024 en række nye serier. Naturen kalder. Træd ind i naturens forunderlige verden og oplev årstidernes mageskiften, når vi udforsker naturens mangfoldighed i al sin pragt. Sønderjyllands helte og skurke. Klar til at udfordre din opfattelse af helte og skurke? Hvad definerer egentlig en helt, og hvornår krydser man grænsen til at blive en skurk? Musik i blodet. Er du klar til at stikke fingrene ned i den musikalske muld? Serien, hvor vi går i dybden med sønderjyske musikere og sprog, passion og deres liv bag tonerne. Forfatter i grænselandet. Udforsk inspirationen til historien bag de nedfældede bogstaver og opdag fortællingen bag nogle af de sønderjyske forfatteres værker. Fra fængslende fiktion til tankevækkende faglitteratur. Så er det søjn. Her møder vi en række sønderjyder, der deler deres tanker og oplevelser omkring emner, der rører og former vores landsdel. Og vi gør det på ægte sønderjysk. Oplev Europeada, en unik fodboldturnering, hvor Europas mindretalssamfund viser deres færdigheder på grønsværen. Hjemvendte sønderjyder. Oplev fortællinger fra hjemvendte sønderjyder. En serie, der følger sønderjyder, som har valgt at vende tilbage til deres rødder efter tid væk. Og udforsker, hvordan de genfinder deres plads i de velkendte, men måske forandrede omgivelser.